trykket ned bag. En står bag ved blå. Lad os tro, det er en AV. Nej, det er ikke en AV. Pas lige på et secret. På et secret. Fik en secret. Sygt. Og så sidder der stadig en par rampe. Der er stadigvæk en warehouse. Rampe er warehouse. Skal vi gå rampe? Ja. Altså jeg holder vent, så der er ikke nogen, der rotere ned. Rampe ned. Han er inde i vent. Årh. Men jeg kan bare se, om jeg kan skide ham. Hell. Høj, død, lav, sorry. Jeg muller ham. I'm throwing fire. Nice. Man, der er bag side. Vi kan vente. Sygt. Jeg prøver at holde om. Hey, vi vent. Jeg har ramt. Ikke var åben til den, dog. Der er kun en tilbage. Nå, for helvede. Han er oppe bag side, han saver af, vi tror. Er der bag rød? Ja. Sygt, Thomas.